Der er selvmordstanker. Altså efter noget, der er så voldsomt, som måske har været løgn, måske har været rigtigt. Jeg aner ingenting. Ingen vil. Han vil ikke høre på mig. Han vil ikke, altså, det virker mere forhandlingsagtigt, end det virker humant. Ikke? Men uanset hvad, så skal hospitalet og staten og alt, de skal jo simpelthen tage ansvar for det, uanset hvad. Jeg går rundt og vidner til noget, jeg ikke kan stille op over mod. Det er godt nok afmagt. Jeg kan ikke bare begynde, jeg kan ikke blive ved med bare, altså, jo, jeg tror på Gud, men så, det skal jeg jo en gang imellem også lige kunne mærke, at der er en Gud for mig. Og så skal jeg jo også sige tak og amen alligevel, så det lover jeg. Men stop, det må ikke ske det her. Han stadigvæk har det sådan, det er jo, det er så umenneskeligt og ubærligt. Jeg forstår, at man kan blive ved med at bruge det mod folk. Og jeg fortalte det her. Ovenpå så voldsomme ting, der er stadigvæk ikke lyst til at leve. Det kan ikke, I kan ikke være det bekendt over for ham, over for mig, over for noget menneske. Det kan være, at han heller ikke kan være det bekendt over for mig. Hvad havde jeg tænkt, jeg skulle sige det til? Hvad havde jeg ellers tænkt, jeg skulle gøre? Til stille? Altså, hvad er det for noget? Hvor lang tid skal den her mishandling være ved af andre mennesker? Stop! Og tage ansvar for ham og for mig. Man kan ikke gå rundt og sige, at jeg skal leve livet og elske mig selv og sådan noget. Fuldstændig vanvittige. Det er fint, hvis andre gør det. Der er nogen, der det her, det går ikke. Skam, ja. Find ud af, at jeg skal stille op. Det her, det er, så siger de, du skal også tænke på dig selv. Manden har ikke lyst til at leve mere. Tag ansvar nu. Det er fandme simpelthen ubegribeligt.